Online poker er nu ulovligt i Danmark. Vi har fået fat i Aladdin fra Grænsted Erhvervsskole, som er professionel pokerspiller. Aladdin, hvad synes du om den lov? Jeg synes, det er unfair, fordi hvis man tænker på poker, så er det jo et online-spil, ligesom odds på nettet og roulette for den sags skyld. Altså, det er jo ikke ulovligt, og når man tager på casino i virkeligheden, så er det jo, så vinder man nok bare penge der. Og det er skattefrit, så jeg forstår ikke, hvorfor det skal være ulovligt på nettet. Men synes du ikke, det er i orden, at Danmark de går ind og laver den lov, i det, at der er så mange ludomaner, der taber alle deres penge på nettet? Jamen, det er sjovt, du siger det, men altså, jeg føler selv, at det er den, der burde have styr på det. Altså, det er jo det er deres penge, altså, det er den, der skal løje med, det kan ikke være mit problem. Så jeg mener, at alle skal passe sig selv. Hvilke konsekvenser får det for jer professionelle pokerspillere, som lever af at spille online på nettet? Jamen altså, vi bliver ikke stillet i en særlig god situation lige i øjeblikket, men jeg håber og jeg tror ikke på, at loven træder i kraft endnu, så vi må bare vente og se og håbe på det bedste. Hvornår mener du, man er ludoman? Jeg mener, man er ludoman, når man ikke kan styre, hvor meget man spiller om. Altså, når man ikke har kontrol over det længere, men man bare spiller for at få det der kick ind i kroppen, altså adrenalin. Men det, der adskiller en pokerspiller fra en ludoman, det er, at pokerspilleren, altså den vindende pokerspiller, han tænker typisk over, hvor meget det er, at han spiller for at lave de rigtige beslutninger, hvor en ludoman han bare sætter penge ind og håber på heldet, hvor en pokerspiller han så vinder i længden, fordi han træffer de rigtige beslutninger. Online poker er ulovligt i Danmark. Vi er stadig på jagt efter Aladdin og de 50.000 andre forsvundne danskere, som er blevet frataget deres licens til at spille poker i Danmark. Aladdin! Aladdin! Må vi lige have det interview her? Hvorfor kommer du ud af et skab? Ja, fordi af et skab? Aladdin. Skal jeg fortælle dig? Altså, det er fordi, at poker er ulovligt i Danmark nu. Ja. Og hvad hedder det? Jeg er bange for, at mine penge bliver frataget. Og det bliver frataget? Ja, af mig. Fordi at, jeg har spillet poker her på det sidste. Men, og så vælger du et skab? Jamen altså, når jeg går i skole, så fanden skal jeg gemme mig, hvis det ikke er derhjemme. Altså, de har alle oplysninger. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gemme mig. Aladdin, hvad har du så tænkt dig at gøre nu? Jamen, jeg tror bare, jeg må revaluere min situation, og så bare måske flytte til udlandet. Fordi jeg kan fandme ikke klare det pres, der er i Danmark. Kom, lad være. Hvad synes du det? Det er godt. Aladdin! Vi er tilbage. Den tager vi lige igen. Ja, men vi er helt ude af byen. Hvornår mener du, at man er ludoman? Jeg mener, man er ludoman, når er man. Er du ikke bare? Hvornår mener du, man er ludoman? Hvornår mener du, man er ludoman? Jo, det er